Og så må jeg bare sige, altså, når det gør noget ved en, når der er nogle ting, der rykker sig på plads og forandrer sig hos en, så danner det sådan nogle ringe i vandet. Så dem, de mennesker, man omgås med, og det er jo både elever og familie og venner osv., jamen, der sker så stor en forandring i en, at det egentlig kan mærkes i det, man omgiver sig med ellers. Og så i forhold til min klasse, selvfølgelig har vi øvet, mens vi har været afsted på uddannelse også, omkring parten. Og den her forståelse af dem selv, og for først og fremmest af sig selv, men også af dem, de omgives med, altså der kommer sådan en anden dybde i fællesskabet. Den her fordybelse, som i stedet for at man zapper rundt i alle de her miljøer, som man er så vant til i løbet af en dag, og så er vi her, og så er vi det, og så skal vi det, så skal vi det. Der er bare sådan i det hele taget en ro, en fordybelse af lidt kodeord i det her, altså som menneske, og som menneske, som møder et andet menneske, og i det hele taget, altså man grounder bare meget mere, og det gør bare noget for trivelsen, for fællesskabet, for indlæring, for dig som menneske. Altså, det lyder sådan lidt, men det er virkelig det, der sker. Ja.